Så vi kører ned til Museum of Art. Det tog lidt tid om at finde, men vi fandt det. Der holder Mustang. Herovre står Rocky-statuen. Går lige om bag det skygge der. Den skinner, den er skarp den to nu alligevel. Sig nogle ting, hun vil løbe op i de trapper der, så det glæder jeg mig til at se. Er du op nu, eller? Ja, jeg står op, så kommer du op imod mig. Philadelphia Museum of Art. Det er jo her, Rocky løber op af. Det gør Tina lige om det gør jeg også. Hvor skal du filmes op fra eller nede fra? Ja, du kan bare stå op. Eller halvvejs op. Jeg ved sgu ikke, Tina. Så løber jeg op nu. Okay. Du skal gøre det op for enden. Hun er bare pisset ret i benen. Og jeg kan godt klare det der med ondt i benene. Sådan, Tia. Tia tog lige Rocky-trappen.